Beklager lyden, men vi går og arbejder i baggrunden. På gulvet i BD'eren, her ser vi køb. 251. Vi får en rundtur på ham. Skader ikke. Jeg ved godt, filmen vipper lidt, men det er kun et forsøg det her. Så vi prøver at gå lige foran ham. Kuffen. Sådan her ser han ud forfra, lidt fra oven. Højre side. Sådan ser han ud nedefra. Fronten. Trækkrog. Bremseslanger. Puffe. Anden side af førerhuset. Her ser vi så den anden side. Stadigvæk køft 250, der hænger en sporhund. Bevæger os lidt hen på ham. Selve gangen. Igen undskyld alarmen. Det er simpelthen fordi vi har rendt ud af gulvet i BD'eren. Fordi den var 29. Og desværre ikke havde vi helt så godt som vi havde håbet på. Men afsluttet nu til 251.